Altså, jeg tror, man bliver tyk, fordi man sidder derhjemme bare og ser tv og spiser slik og drikker soda og alt sådan noget. Jeg tror, at der er nogle mennesker, der er tyk, de ser tv, og de spiller noget af computer, og sidder bare. Jeg tror, man bliver tyk bare at stå helt stille og ikke dyrke sport og alt sådan noget. Jeg tror, man bliver fed, når man spiser rigtig meget, og når man ikke går til sport, og når man sidder til tv og så spiser. Men jeg tror også, at det er fordi, at børn de sidder mere og mere foran skærmen derhjemme, altså tv, computer og så videre. Så det gør, at de sidder bare hele dagen. Så jeg tror, at altså, jo mere elektronik der kommer, jo mere overvægtige bliver vi efterhånden, fordi at vi ikke kommer udenfor og løber, leger og så videre. Også børnene især. Jeg tror, at man bliver overvægtig på grund af, at man spiser en forkert kost, og på grund af, at man ikke får dyrket sin daglige motion. Og tit så tror jeg også, at man bliver overvægtig på grund af forældrene. Altså jeg synes, at det er forældrenes skyld. Hvis det er, at forældrene ikke griber ind og hjælper med kosten, eller får barnet i gang med at dyrke motion. Jeg tror, at unge de bliver overvægtige på grund af deres forældre. Det kan godt medvirke til fastfood, snacks, McDonald's, slik. Og det er alle de der usunde varer, som kan få børn til at blive tykke. Forældrene de giver deres børn lommepenge, som børnene de så bruger på slik. Og det kan også, de får også penge af deres job, som de også bruger på slik. Det er ikke sådan noget, der er sådan godt for børnene. Jeg tror, at der er flere og flere unge, der bliver overvægtige, fordi at der kommer mere og mere slik, og alt det slik, det udvikler sig, og så kommer der mere og mere sukker i, og så spiser de mere, og så, ja, og de gider ikke. Jeg tror, at unge er overvægtige på grund af deres dovenskab og deres lyst til at blive hjemme, og bare i stedet for at gå udenfor og spille fodbold, eller gå til en sport, gymnastik, hvad ved jeg, og så i stedet for så bliver de hjemme, spiller computer, spiser chips, og bare nærmest bare dovner sin dag. Det er sjældent, man ser nogen bare i stedet for at sidde hjemme med sin chokolade, sin cola, en film, altså i stedet for at være udenfor og så være sammen med vennerne. Men stadigvæk, så er der også nogen, der er meget udenfor, men stadigvæk også er overvægtige, men det er også bare på grund af deres kost og ja, det er vel bare om deres spisevaner. Jeg tror, flere unge bliver overvægtige, fordi de spiser for meget og for meget slik, ja. Og de motionerer ikke nok. Ja.